ved ikke hvorfor. Det er bare godt musik, det her. Det er måske... Det larmer måske lidt, men... Det larmer måske lidt meget. Jeg ved ikke, hvordan man starter spillet. Det larmer meget. Hvorfor larmer det så meget? Hvordan? Hvor? I want to see your skin. Hvad? Hvad fanden? Det er sgu da ikke ligesom det gamle Dash. Det var da utroligt med det lyde der. Det larmer godt nok. Det her, det er i hvert fald ikke det nye Dash. Der er blod. Eller, der er blod i det nye. Ej. Jeg kunne godt lide det gamle. Det gamle, det var meget bedre. Hvad? Det er jo ikke det. Det er jo ikke Dash. Det er jo ikke Dash. Hvad? Kan man dobbeltjump? Man kan dobbeltjump. Det er jo ikke Dash, det her. Hvad fanden? Er vi enige i det her? Det er ikke Dash. Det er ikke Dash. Der er ikke noget, der er Dash uden en dum. Det er jo ikke Dash, det her. Det kan jeg ikke. Hvad fanden? Hvordan klammer den? Ja. Kom nu i gang. Hvad fanden? Hvordan gjorde det? Det tror jeg skal passe på. Det er ikke Dash. Det er sgu da ikke Dash. Så vil jeg hellere spille det her. Jeg er mega god til det her, mand. Oh yeah. Hey!
Jeg er jo også lige startet. Godt være det i højt musik. Jeg skal nok slå det fra. Jeg skal nok slå musikken fra. Jeg skal nok slå musikken fra. Bare rolig. Det er ikke noget problem. Det er ikke noget problem. Kæft, jeg er god til det. Skidt. To. Jeg er mega god. Der er ikke nogen, der kan slå mig. Politimanden kan godt slå mig. Men ikke på den måde, jeg mente. Musikken er bare god, og du kan ikke stoppe mig. Hvorfor er farven nu helt hvid? Sådan der. Jeg kunne fikse det. Jeg er en fiksemaskine. Hvad er det her? Jeg ved lige præcis, hvad vi skal lave. Nu skal du bare se. Jeg slår fucking verdensrekord nu. Er I klar? Nøgle. Jeg er god, mand.